Man føler, man skal tage nogle beslutninger, som jeg ikke kan lide. Jeg føler, at jeg bliver nødt til på en eller anden måde at tage tørklædet af for at snakke med dem. Men så mister jeg også mig selv. Og det vil jeg ikke. Fordi det gør mig mega glad, og det gør mig glad. Og det er det vigtigste, det er jo, at jeg er glad. Jeg synes bare, at det er så fucking uretfærdigt, at du ikke i det mindste har fået lov til at forklare dig. Mm. Fordi det er fandme det mindste, man kan gøre. Når man får et barn, så ved man, at der kan komme bump på vejen, nogen større end andre, og så tager man ligesom det med. At det er bare virkelig en dialog, vi skal have sat i gang, fordi naturligvis bliver du ked af det. Mm. Og det forstår jeg fandme godt. Jeg turde ikke sige noget til dem, fordi at jeg vidste jo godt, hvilken holdning de havde. Altså, jeg har ikke det forhold til mine forældre, hvor jeg kan sige til dem, at hey, jeg begynder at trives hjemme for i starten, fordi at, altså, det er bare sådan, det er. Jeg vil ønske, at dine bedsteforældre i det mindste vil sætte sig ned og høre din historie, mm. fordi jeg synes, det er så vigtigt, en vigtig del af din historie, at du selv konverteret. Mm. Og det er virkelig, du ved, det, jeg har gjort det på baggrund af, at det, du ved, det har jeg fundet ro. Og hvis folk de kender mig, så vil de også vide, at jeg har fundet ro ved det. Ja, og man, og om man forstår det eller ej, fanden. Så har du, jamen præcis, altså jeg, de kunne, du ved, ikke fordi det er retfærdiggørende skid, men hvis de havde hørt din historie, og havde sagt, ja, vi vil gerne høre hvorfor, og derefter havde sagt, okay, uanset hvad, så er det fucking ikke okay. Men, mm. men du ved, så har sagt, okay, det kan vi ikke acceptere. Det synes jeg ville være noget andet, end at de tager en kollektiv beslutning om, at vi har ikke lyst til at være en del af dit liv mere. Jeg kan ikke have det, Sille. Nej. Men jeg får det så dårligt. Øj, det ville være det samme, som hvis Lasse han sagde, jeg er homoseksuel, og de hele din familie sagde, vi vil aldrig tale med dig igen. Og så står man forestil dig at skulle springe ud i det, som man selv finder ro i, uanset hvad fanden det er, og ens familie så siger, det kan vi ikke acceptere. Og så til sidst nu så langt ud, at man nærmest tænker, om det så overhovedet er det værd. Fordi ja, uanset hvad, vil ens familie vil jo altid være det vigtigste. Mm. Og jeg tænker, at du også har tænkt, eller det ved jeg ikke, men det kunne man da forestille sig, at når det hele skal være så træls så hårdt, at man så tænker, burde jeg så bare? Jamen, jeg har virkelig, er det mig, der burde droppe det, fordi så bliver det hele godt igen? Ja. Hvorfor skal du? Det er jo dit liv. Præcis. Og altså jo, ens familie er det vigtigste, og det ja. Er det for de fleste. Jeg tror også bare, man når et punkt, hvor man så bare til sidst er sådan, ved du hvad, så fuck det. Ja. Hvis I ikke kan forstå mig og ja, acceptere mig, så må det være sådan, jeg selvom det er sådan, mega pisse hårdt. Men har det også bare sådan, altså, det er ikke sådan, at jeg siger, at man skal gå ud og respektere hinanden og være sådan, jeg har respekt for dig, jeg har respekt for dig. Men så længe vi bare kan acceptere, okay, vi er alle sammen, og vi skal alle sammen være i samme rum. Mm. Altså, på en eller anden måde, så lærer man at blive trampet på, og bare sådan rejse op igen hele tiden. Og det er mega hårdt, altså psykisk, sådan hele tiden at skal få et nederlag, og så hele tiden rejse op igen, og hele tiden få et nederlag over den samme ting hele tiden, og så igen. Nu skal vi ud og have luft. Ja. Så nu skal vi i moské. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg er mega dårlig til højre venstre. Den vej. Ja, det kender jeg sygt mange der. Det er der mange der ikke kan. Det er sjovt. Hvorfor kan man ikke? Det er fordi det er sådan en lille ting. Ja. Så skal du have det tatoveret på din håndled. Jamen det er ingen løn. Nej, men nu er vi på vej i moskéen. Og kommer du der meget eller altså ja, er det den du kommer i? Ja. Der er jeg er der hver fredag. Okay, hvorfor? Fordi der er fredagsbøn. Okay. Den det... obligatoriske fredagsbøn, ligesom i kirken der om søndagen. Jeg kommer det ikke i kirken om søndagen. Jamen, du ved, det er jo selvfølgelig ikke alle muslimer, der gør det, lige så vel som det ikke er alle kristne, der... det hedder jeg jo til køreprøve her. Jeg har så vist meget rigtigt for det her område. Vi må ikke gå ind sammen. Nej, fordi vi må ikke... Altså, jeg tænker, vi går lige ind først. Ja. Du skal sådan simpelthen parkere her et andet sted. Okay. Fordi kvinderne, det er lige der... Okay, men vi skal lige hernede på det rene nu. Ja. Jeg er lidt nervøs. Jeg går ikke så tit her lige steder. Så måske en ligger herhenne, og så skal vi... Så hvad gør vi så? Så går vi bare derinde og lige ser, om der er nogen derinde. Altså, jeg har engang set et interview, eller sådan en lille dokumentar med Pia Kærsgaard, der var inde måske. Ja. Så jeg tror også godt, vi må komme. Jeg har set. Okay. Så må du også lige være god til at fortælle, hvad der er, vi lige med sko ja. Og sådan noget. Men jeg skal lige høre, skal du bede, eller hvad? Ja. Ja. Det er fordi, det gør man altid, når man kommer ind. Så nu går vi ind sammen. Du bliver ude. Jeg bliver udenfor, og så finder jeg ud af, om det er okay, hvis jeg kommer med ind. Og hvis jeg ikke gør, så er det fint nok. Hvad skal jeg? Hvad gør jeg, når vi er der? Du kommer med ind. Så kigger jeg bare på dig. Eller sådan. Må man godt det? Ja. Skal vi vaske fødder og sådan noget? Jeg skal. Skal jeg? Det må du gerne, hvis du vil. Jeg skal, men det er fordi, jeg har ikke... Altså, når man skal bede, så skal man altid vaske sig på sådan en speciel måde. Må I filme det? Nej. Fordi jeg tager mit tørklæde og sådan noget af. Okay. Må jeg se det så? Ja. Oh! Ej, hvor er det spændende! Ej, jeg er sygt optår, jeg får lov til at se det. Sådan. Så kører det. Så er det herinde. Og vi prøver lige at se... fordi Lasse skal ikke ind samme sted som os. Det er herinde, tror jeg. Der er ikke så mange mennesker her, hva'? Skal jeg lige have min sko af? Ja.
Må jeg have lov? Tror du, jeg må filme her? Eller så lader jeg bare være med at bruge det. Skal jeg have min jakke af? Nej, okay. Var det det? Må jeg filme dig, når du sidder sådan der? Ja. Så var det det? Ja. Gud, hvad siger du? En hel masse ting. Man siger... Siger du det på dansk? Nej, jeg siger det på arabisk. Ja. Man siger det først... man siger det på arabisk. Okay. Så lader jeg mig lige herovre. Det har jeg ikke tænkt over. Forstår du arabisk? Jeg forstår ikke arabisk, men jeg forstår godt de ting, jeg siger. Og så tager det ikke længere tid, end det der, hvad tror du, en halvandet minut eller ja. Og de her streger, det er fordi... Det er bare for ligesom at vise forhænden. Man skal bede mod Mekka. Lasse, han er jo lige kommet, fordi at, vi skulle lige være sikre på, at han måtte være her. Der er ikke andre kvinder. Og jeg stod herover med ryggen til, fordi jeg måtte ikke se, imens Signe hun bad. Men jeg måtte godt have lov til at være her. Jeg var med ude, da du vaskede fødder og tog tørklædet af og sådan noget. Mm. Men hun er jo ikke tiltrækkende på dig. Nej, præcis. Hun ville være ligesom en søster for mig. Ja, selvfølgelig. Hvad hvis jeg var lesbisk? Så vil det heller ikke have en personlig form. Okay, men er det sådan for alle? Jamen, det ved jeg. Jeg ved ikke, om det er... Jeg tror, det er sådan mere personlige holdninger, man har. Okay. Altså, det er fordi, at jeg vil ikke sådan... Men det er også fordi, jeg ved, at jeg ikke selv er det. Mm. Altså, lesbisk for eksempel. Så du lader dig ikke? Ja. Ja, på den måde. Klart. Må man egentlig bande, når man er muslim? Nej. Men det... Men jeg kom jo til at bande lige før herinde. Det må man ikke, vel? Altså, jeg tror ikke, du skal se det som at være et sted ligesom kirken. Det er jo et sted for muslimer, hvor vi bærer, men det er ikke fordi, det har det jo mere ligesom et lejlighedskompleks eller et hus. Er det Koranen, der står der? Ja. Må jeg kigge i den? Jeg kan tage den til dig, der. Okay. Men det er fordi, jeg har vasket mig. Oj, okay. Så det er derfor. Må hun så godt holde den, hvis hun ikke har vasket sig? Nej, det må jeg ikke. Nej. Så du kan lige bladre i den for mig. Må du det? Må jeg se den, når jeg ikke har vasket mig? Er det Koranen? Ja. Jeg må ikke røre ved den. Sidde med fingrene der. Nå ja, det forstår jeg jo også, det der står der. Jeg forstår det heller ikke. Okay. Men det står på... Er det står på arabisk. Hvordan, men du har så læst Koranen på dansk? Ja. Er det alle sammen sådan nogle... må man filme det? Ja, det må du. Okay. Er det alle sammen sådan nogle... Er der sådan rammer om dem? Læser de ikke baglæns? Jo. Det har jeg set. Det kan du da se, hun gør. Hun bladrer også baglæns. Men du forstår jo ikke noget af det der. Skal du lære det? Jeg vil ikke rigtig gerne lære det. Det tror jeg er svært. Men jeg tror også, det handler om lige så snart, man ligesom allerede kan bogstaverne ABC. Ja. Så bliver det nemmere for en. Det er klart. Altså, det, altså, men det er mere i forhold til, at vi jo ikke forstår det der sprog. Jeg synes, det er ekstremt imponerende, det der, altså, de der tegn, fordi man synes jo ikke, der er bogstaver. Har Gud et navn? Eller er det bare Gud ligesom? Det er det. Det er Allah. Der er Gud, ja. Ej, jeg ved det ikke. Men det er derfor, vi lærte det. Ja, præcis. Det er fuldstændig. Okay, det er ham. Men vores Gud har jo ikke et navn, har han? Nej, han hedder Gud. Han er bare Gud. Preben. Ved man, hvordan han ser ud? Nej. Nej, jeg tør ikke sige det. Bare sig det. Det der, de siger... det der... Allahu Akbar. Mm. Er det rigtigt sagt? Allahu Akbar. Det er Gud er stor, er det ikke det? Jo, det er bare Gud er større. Det bliver jo misbrugt rigtig meget, ikke? Mm. Altså, og det er mega ærgerligt. Jeg kan love for, jeg vil fandme få nøje på, hvis jeg stod i en metro, og der var en, der råbte det der. Og det er jo bare, Gud er stor. Men det bliver brugt i sådan nogle trælse sammenhænge. Og det bliver brugt i sådan nogle traumatiske sammenhænge. Altså, helt vildt, ja. Og det går ud over igen os andre, der i princippet gerne vil bruge det til noget godt. Og det er jo en god ting. Altså, men det bliver bare brugt til en... Er det ligesom, at jeg nogle gange kan sige, Gud fader bevares? Ja, eller oh my god. Faktisk. Ja, oh my god, altså, oh my god, ja, egentlig. Okay, det er jo egentlig faktisk det samme. Ja, det er jo det samme. Det er bare, altså, Allahu Akbar bliver bare brugt i en rigtig dårlig sammenhæng, som gør, at altså, man selv lige tænker nogle gange, okay, skal jeg sige det, eller skal jeg ikke sige det? Fordi man selv får den her, hvilken samme, altså, hvor er jeg henne i et fællesskab, for eksempel, er det min ret til at sige det? Altså, der er ikke nogen, der ligesom siger, nu er det nok, altså, nu gider vi ikke mere. Fordi de selv er med til det her med, at de putter en plakat rundt i hele Danmark, der står smidt tørklæde med en i Danmark, jamen så betyder det jo, at alle mennesker har ret til at gå hen til en med tørklæde og sige, du er da ikke dansker, fordi det står der lige der, det har politikerne sagt. Hvorfor er det tilladt? Jeg forstår heller ikke, hvorfor. Nå, men jeg forstår heller ikke, det er tilladt, fordi altså, vi har religionsfrihed i Danmark, og det vil sige, at vi bestemmer selv over, hvilke klæder og hvilke tøj vi vil gå i, men lige snart folk også begynder at bestemme over tøj, man skal have på, hvor der er... Du kan ikke engang lave et fodboldhold ud af de kvinder, der går med i kap, fordi der er så få. Ja. Så lad dem da altså helt søst. Ja. Altså, det vidste jeg ikke. Det fortalte du mig. Mm. Altså, det der nikab-forbud, så få. Jeg har aldrig set nogen. Nej, præcis. Men jeg har været inde og researche selvfølgelig,
vidste du det, at i, altså det der nikabforbud, som alle råbte højt om, der er ikke engang 11. Og nu er der bare blevet lagt mega meget fokus på det, om at de er undertrykte og alt det. Men der er sikkert mange, der tror, at det du har på lige nu er en nikab. Ja. Kan du følge mig? Ja. Altså der er folk, der ikke ved bedre. Ja, præcis. Men også at, altså sådan, det her med, at jamen, de her kvinder her, de bliver jo ikke mindre undertrykt af at få at vide, at de skal tage af. For dem, der er det ligesom en ting, ligesom jeg tager det her på om morgenen, så er det ligesom, hvor du tager en trøje på om morgenen. Forestil dig, hvis du fik det, du var aldrig gået i striktrøje mere, for det er lidt pludselig lovligt. Men det er det, jeg synes, essensen af det er, fordi vi har et klima, ja. Vi har en planet, der er ved at gå i stykker, men alligevel vil vi bestemme over 11 mennesker. På de meget, meget få kvinder, og som du har aldrig hørt om dem før. Og uanset om man forstår nikab, nej, så er det helt væk jo, at det er de meget, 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 meget få, at det ikke engang er en folkeskoleklasse. Altså, det er meget, meget få mennesker. Men det værste er jo næsten, at man siger, du siger politikere og presse, men egentlig så kan man jo ikke rigtig blame pressen, fordi pressen, de skriver jo om det, som de ved er interessant, og det, som folk gerne vil høre, og det, der kan skabe debat. Ja. Men det er jo politikerne, der til at starte med har skabt debatten. Fordi hvis politikerne ikke havde lavet det her nikab-forbud, så havde pressen heller aldrig skrevet om det, fordi det er jo ikke, så har det ikke været en ting til det. Den her undersøgelse, hvis man siger, der viser, at jamen, de kan ikke finde en kvinde, som er blevet frigivet, eller hvad skal man sige, blevet befriet af, at der lige pludselig kommer maskeringsforbud. De kan ikke finde en kvinde. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er ideelt, at man kun kan se i øjnene. Det synes jeg også kan være lidt skræmmende, men det tror jeg også, der er muslimer, der synes kan være lidt skræmmende. Men jeg synes da bare virkelig, at det er for lange tasker. Altså, det er, at vi har seriøst ikke noget regnskov tilbage. Ja. Og det, der bliver fokuseret på, altså så meget, det er jo længe siden, vi har haft så stor en historie som nikab-forbud. Nu er det ved at lægge sig lidt ned, føler jeg, det er ikke sikkert, du gør, men det er måske ikke så interessant men længere. Men vi har et klima, der ikke virker, og politikerne kan ikke lige finde ud af, at hvad jeg har forstået, jeg går ikke skide meget på politik. Du ved, det er jo ikke, altså sådan, som er sådan lidt, nå okay, men skal vi fokusere så meget på klima, eller skal vi lade være? Men så fokuserer de på det der. Man skal passe på med at itale sig det der nikab-forbud, tror du ikke det? Det skaber debat. Det er også sjovt. Men der må også godt komme en debat, fordi det synes jeg, men jeg synes også det er sjovt nok i forhold til jeg vidste ikke det der med at der kun var 11. Nej, men det er også det jeg mener, det er der ikke særlig mange mennesker der ved at der er så få. Nej. Det er jo det der er helt væk der. Jeg tror hvis politikerne de ligesom på en eller anden måde gjorde det, snakkede om det her omkring 11 mennesker, men om det handlede om noget andet. Ja. Så tror jeg der var mange mennesker der tænkte på her. Hvis nu vi snakker om at på der 11 mennesker der i Danmark der går med hat. Ja. Eller hvad bliver øjenbryn af? Jamen jeg synes bare det er et forkert fokus. For at være med at de har den holdning, og for at være med at folk gerne vil gå med det, og, men det er bare mere. Det er bare mere fordi at der er så lidt. Ja. Det er helt galt. Og de brugte et halvt år på at diskutere det. Og det kunne man, et halvt år. Jeg kan godt huske optakten til det. Men det er også det her med, jeg tror også det her med, ligesom man skal forestille sig, hvis nu for eksempel siger, at et skib, de vil synke. Hvem kalder du på? Kalder du på din mor, eller siger du Gud? Men hvilken Gud kalder du på? Ja. Sådan, du ved. Altså, hvad tror du egentlig rigtigt på? Jeg tror sikkert, at når, eller jeg kender selv, at sådan, fordi hver aften, det har jeg faktisk aldrig sagt, tror jeg ikke offentligt før. Men sådan, så gør jeg sådan, så laver jeg sådan, jeg ved ikke nødvendigvis, om det er Gud, jeg siger noget til, Nej. Tror jeg. Men du ved, så siger jeg sådan, tak for i dag, og tak, jeg takker for de gode ting. Så laver jeg sådan en, så siger jeg, tak for det her, tak for de mennesker, jeg har mit liv, tak fordi det her fede er sket, tak fordi jeg har mulighed for at leve det her liv, og tak på forhånd for en god dag i morgen. Ikke højt, jeg ligger bare. Og så gør jeg sådan her, så kysser jeg mine hænder, og så puster jeg ud af vinduet. Det har jeg gjort virkelig længe. Men det er ikke løgn. Jeg sagde det også en gang. Jeg har sagt det en gang, tror jeg, offentligt i din podcast. Men det gør jeg, fordi det har jeg det nice over. Det man skal også bare gøre det, man føler sig tilpas med. Men også altså, i kristendom, der er det også det her med, at du skal bede bordbønnen, du spiser. Mm. Og du skal gå i kirken hver søndag. Og når du går i kirke, så skal du have tørklæde. Det er sådan, det er i kristendom. Skal man tørklæde på i kirken? Ja. Der står også i kristendom, at man skal dække sin sin private dele, altså sådan i forhold til også i form for fristelser. Du kan jo se en nonne for eksempel. Det er jo faktisk lige nøjagtigt den der snak med en nonne. Du ligner jo lidt en nonne. Ja, altså hvis jeg havde sort og hvid på, og jeg tillægger mig jo ligesom en nonne gør. Ja, men bare fordi, at jeg er muslim, så, at, du ved, så er det undertrykt, eller så er det forkert. Men når nonne gør det, så er det fordi, at hun tilbeder Gud, og det er jo smukt. Hvis det der pandebånd var hvidt, eller det der du har her. Ja, og jeg har gik i sort, altså så ville jeg jo ligesom. Hold kæft, det er helt griner. Altså, eller sådan, det er jo. Og det er så åndssvagt, der skal være så stor forskel på, at hvordan man ligesom, hvilken religion man har. Når folk begynder at sige noget lort om det, så burde det bare være sådan, jeg er nonne. Man kan jo sige, nonner, de er jo meget celibat og sådan noget. Mm. Sådan er det jo ikke, når man er muslim og gift.
Altså, når man er muslim og gift, så har du bare ligesom et hvert andet forhold i forhold til dansk kærester. Jeg vil gerne lige høre i forhold til, fordi det tror jeg, der er rigtig mange, der har spørgsmål om. Eller det ved jeg, der er. I forhold til det her med, at du er gift. Det er jo ret atypisk, når man er 18 år gammel. Yeah. Men af hvad jeg har forstået, så er det ikke helt defineret på samme måde, som det er i kristendommen. Ligesom, du ved, fordi at jeg vil jo blive gift måske om 5-10 år med en, jeg har været kærester med i 5-10 år. Hvordan er det er i islam? Altså, det er sådan, at for at gøre det mest korrekt i forhold til, hvad der er blevet påbudt, vi bliver gift, for der vil komme mest velsignelse i forholdet. Men er vi enige om at blive gift på den måde, som du er blevet gift, er ligesom at sige, nu er vi kærester? Ja. Det, der forbinder os, mig og min mand, vi er begge to troende muslimer, og vi frygter Gud, og vi har ligesom lovet Gud, at vi vil være sammen til, at vi dør. Men lad os så sige, okay, fint nok, man bliver også gift, vi bliver også gift i en kirke, folk laver ikke andet end at blive skilt hele tiden. Kan man blive skilt, når man er dig? Hvis nu er I gift, hvis du vil skilles i morgen, hvad så? Det kan man godt. Man kan godt blive skilt. Nå. Man kan sagtens blive skilt. Altså, man, det er ikke så velset at blive skilt, fordi vi har det her med, at vi ligesom skal kæmpe til, at vi er ikke, altså slet ikke kan mere. Det siger man jo også i kristendommen, men folk laver ikke andet. Men jeg tror også, det handler om, hvor meget man går op i sin religion. Der er mange, der bliver hurtigt gift i islam, i forhold til, hvad jeg vil gøre, og hvad man, eller de fleste vil gøre. Men hvis man tager det som for eksempel i kristendommen, så er det jo heller ikke tilladt. Så er det jo heller ikke tilladt at have været kærester i kristendommen. Nå, er det ikke det? Nej, det er ikke tilladt at være kærester i kristendommen. Der, vi gør det bare. Der er det også velset at blive gift. For eksempel det her med, sex for ægteskab, for eksempel. Ja. Det er jo heller ikke velset i kristendommen. Forskellen ligger bare i, at altså, islam er en mere praktiserende religion. Jeg kender muslimer, der er kærester. Jeg kender flere muslimer, der er kærester med hinanden, end jeg kender muslimer, der er gift. Men må du egentlig godt, hvis, lad os sige, jeg holder 21 års fødselsdag, der kommer 30 mennesker, der bliver serveret alkohol, men du drikker ikke. Må du komme? Nej. Jeg vil heller ikke komme. Hvorfor? Fordi jeg vil ikke kunne være en del af det fællesskab, der vil være der. Fordi der vil være alkohol i en velblandet, for eksempel. Hvad hvis du ikke drikker det? Så det vil jeg bare ikke. Jeg vil ikke komme til altså et sted, hvor der vil være alkohol på bordet, for eksempel. I forhold til fødselsdag og sådan noget. Men fødselsdag er jo heller ikke noget, vi fejrer. Nå? Vi fejrer jo ikke fødselsdag. Okay. Det vidste jeg ikke. Men du kommer fra en kultur, hvor der bliver fejret fødselsdag i vildens sky. Er det ikke underligt? Så ikke at gøre det. Altså, jeg kan huske, at jeg engang gik i klasse med Mohammed, og han havde altså flødebolle med på sin fødselsdag. Der er rigtig mange, som blander kultur og religion sammen, men de to ting, de hænger slet ikke sammen. Islam er for sig selv. Man kan ikke sammenligne, hvad skal man sige, islam med noget andet. Altså, sådan, det er ikke sådan, man kan... Det, når man vælger ligesom at konvertere, eller når man vælger at være muslim, jamen, så vælger du sådan hele pakken. Du kan ikke bare sådan sige, at du kun vil have lidt sådan... Men det er der jo nogen, der gør. Det er der nogen, der gør, men det kan man bare ikke. Altså, du kan ikke vælge at sige, at okay, jeg beder 5 gange om dagen, og så går jeg i byen om fredagen-agtigt. Fordi de to ting, de hænger jo ikke sammen med hinanden, de hænger ikke overens med hinanden. Men betyder det, at de, som gør det, ikke er rigtige muslimer? Det kan jeg ikke bestemme. Det har jeg ikke sådan drevet. Det er Gud. Det er Gud, der bestemmer. Det er jo ikke tilladt for os at gå i byen. Nej. Altså sådan... Men er det ikke, når man er, altså, når man er ekstremt praktiserende, er jeg helt med på den. Og når man er i din båd og gør det, du gør, hvilket er super fint, fordi det er det rigtige for dig. Størstedelen, tror jeg, at de muslimer, vi har herhjemme, de er måske mere kulturmuslimer. Men hvad er det, de har af krav, de der typer, som synes, at alle skal ud? Det er sådan noget med, man skal kunne sproget. Jamen, det er sådan noget med... Det er med på. Jamen, det er sådan noget med, at du skal spise svinekød, og du skal... Du ved, altså... Jamen, undskyld, vi tvinger heller ikke veganerne til at spise Nej, kød. Altså, jeg er ikke helt enig med dig hele tiden. Mm. Så er det også okay. Jamen, det er det nemlig. Og det er også det, vi skal starte samtale om. Det er også nok, altså. Fordi, at det er nemlig helt okay ikke at være enige. Man kan sagtens være uenige og stadigvæk godt kunne lide hinanden. Mm. Men det er der rigtig mange mennesker, der ikke synes harmonerer. Bare fordi, at de der politikertyper eller andre mennesker, som er knottene, ikke synes, at dit valg er nice, betyder det jo ikke, at du ikke er nice. Selvom det er svært, fordi det er også meget definerende jo, men det, er jo også, det gør jo absolut ikke dig til et dårligt menneske. Nej. Så det er, altså, ja, jeg ved det ikke. Hvor er vi henne nu? Ja, du skal til venstre. Heroppe? Ja. Ud fader er bare stærligt ude på landet, det her var. Men er du fra det her område? Ja, min far bor lige herinde. Okay. Så, min far og bedstefar er de naboer. Men hvor lang tid boede du, hvornår flyttede du hjemmefra? Da jeg var 17. Okay. Men det gjorde jeg også. Ja.
Jeg flyttede til København, da jeg var 17 år gammel. Så flyttede du sammen med din kæreste, eller hvad? Ja. Hvor lang tid havde I kendt hinanden? På det tidspunkt, der havde vi kendt hinanden i et par dage. Ja. Men kan du forstå, at nogle mennesker synes, at det er lige lovligt groft? Ja. Og jeg skal lige se, for min far, han bor lige derinde. Vi skal jo ikke ind til dem. Nej, men det er fordi, det er skoven, der ligger sådan bagved. Så her i det her område, der er rigtig mange mennesker. Din familie er under 500 meter væk lige nu. Ja. Men det vil aldrig nogensinde være en naturlighed for dig at gå derind. Altså, ikke, til min far og bedstefar, så ville det ikke være naturligt at gå ind sådan her. Men til min far, det ville bare være naturligt for mig. Okay, hvis vi tager det hypotetisk, hvad ville der ske? Men hvordan tror du, de ville reagere, hvis man gik ind? Altså, min bedstefar har sagt meget klart og tydeligt, at han aldrig nogensinde vil se mig i tørklæde. Og hvad så, hvis du gjorde det? Jamen, så ville han ikke kende svømmer. Så ville han gå den anden vej. Jeg filmer bare lige på Chris. Ej, nu kommer han så meget herhen, skal vi vide. Og hvad gør så? Hvad siger han? Nej, det gør han ikke. Sige noget. Ja, det er lige meget. Jeg tror ikke, han har set os endnu. Skal jeg lige gå ind og sætte mig, og så kan du tage tørklæde der, hvis det er? Skal jeg ikke lige sætte mig ind? Jo, fuck mig. Sorry, et sekund. Af med det. Hvad? Undskyld, hvad? Hvad for noget? Shit. Signe, det er seriøst. Jeg er i chok over den der opførsel.